Hej Tone, velkommen. Tak, tak. Og jeg er glad for, at du startede som konsulent. I dag havde jeg tænkt mig, at vi skulle kigge lidt på CBC, som er vores system, hvor vi lægger ordre ind. Og det er det system, du skal bruge i din forretning til at få flere informationer, når du skal lave party. Okay? Ja. Har du dit konsulent-login med og din password? Ja. Det har du nemlig fået i din velkomst-e-mail, som du fik af Partylife, da du startede. Det skal vi lige i gang med her på computeren. Skal du se. Hvis du taster din login, kan du huske den? Så du er inde på Partylights hjemmeside nu, det vi kalder CBC, som hedder Consultant Business Center. Og du skal også taste din PIN-kode. Kan du taste din PIN? Kan du huske den? Den er forkert. Ja. Nu er vi logget ind. Ja, Nu skal du se. Det første vi egentlig skal gøre er, vidste du, at du kan få din egen hjemmeside på CBC? Partylight giver alle konsulenter deres egen hjemmeside. Okay. Ja, og den skal vi have oprettet først. Og det er noget, vi kun skal gøre én gang. Så inde på CBC går vi ind og tilmelder dig til elektroniske tjenester. Det er noget, jeg gør for dig lige nu. Sådan, og så skal vi have valgt et navn til din hjemmeside. Okay. Og jeg plejer gerne at foreslå, at vi kalder din hjemmeside bare dit navn. Fordi din forretning er personlig, og dine gæster kender dig, og de køber produkter af dig. Er det okay, vi kalder den Tone Sandens? Ja. Ja. Så opretter vi det nu. Nu har du fået en hjemmeside. Wow. Sådan. Så nu kan dine gæster gå ind og købe af dig. Der er en gæst, der kan sidde hjemme i dagligstuen og købe produkter af dig lige nu. Men nu skal vi også i gang med at kigge på CBC her. Jeg vil vise dig nogle forskellige ting. CBC er meget stort, og du vil helt sikkert kunne finde rundt i det på et tidspunkt. Men i dag kigger vi bare på de aller vigtigste ting, som du skal lære. Inde på CBC er der noget, der hedder Hotline. Og Hotline er det sted, hvor du går ind og kigger, før du skal ud på party, for at finde ud af, om der er ting, der er udsolgt, eller om der er ting, der er i restorder. Så ved du, hvad du har at sælge, når du er ude på party. Så det er altid vigtigt at tjekke din hotline. Har du en smartphone? Ja. Ja. Du kan nemlig lægge CBC ind på din smartphone også. Okay. Ja, skal du se. Hvis vi går ind på dit internet, Ja. kigger vi lige her, og lægger ind på dit internet, går du ind og søger på mymobile.partylight.eu. mymobile.partylight.eu. Så får du den her side op. Og der kan du gå ind og taste dit konsulentnummer ind og dit password. Og du kan endda få den til at huske dig. Og skal du se, der ligger sådan en fin boks her med en pil i. Hvis du trykker på den, så kan du lægge den ind på din hjemmeskærm. Og med et klik, når du er ude på et party, kan du trykke ind og finde CBC og Hotline. Så står du altid ude på dit party og har det med dig i hånden, uden at skal bruge en computer. Okay. Inde på CBC er der et andet område, der hedder Seneste Nyt, som også er vigtigt, at du går ind og tjekker en gang imellem. Seneste Nyt er det sted, hvor kontoret skriver små beskeder til os. Det er det sted, hvor vi ser, om der er specielle kampagner, specielle koder, vi skal taste ind, eller om kontoret er lukket, eller små beskeder, som det er vigtigt for dig at vide. Så en gang imellem, når du er inde på systemet, så tjek, hvad der står under Seneste Nyt. Det vil give dig vigtige informationer. Og så selvfølgelig det aller vigtigste område på CBC, det er Party Manager. Der, hvor du skal lægge dine ordre ind. Og det skal vi ikke gennemgå i dag, men inde på CBC skal du vide, at der ligger en håndbog, som du kan downloade, og jeg har faktisk printet den ud til dig, du får den her lige om lidt. Og den håndbog kan du bruge, når du skal i gang med at lægge ordre ind. Og det nemmeste er, når vi lægger en ordre ind, at du sidder med håndbogen og med din telefon og ringer til mig, når du sidder fast, og så kan du taste din ordre på den måde. Så de 3 ting er det, du skal vide på CBC i første omgang. Hotline, Seneste Nyt og Party Manager. Det er de vigtigste ting. Og så er du oppe at køre. Og resten tager vi senere, når du er godt i gang. Okay. Så held og lykke. Tak. Ja.